jeg er jo meget, jeg er meget large vedrørende sådan noget mad nu. Har du hørt, at jeg engang tykket mad for en pige? Ja. På en... Hvad hedder hun kæben? Har hun stål i kæben eller sådan noget? Vi sad på Samsø Festival, og så skulle jeg til at spise en bakke pomfritter. Ja. Og så var der en pige, der bare sagde, åh, det gad jeg så godt at spise det der. Så sagde jeg, ja, festivalhumør. Du bare, hey, du spiser sgu bare, det er da fint. Ja. Bare tage mine pomfritter. Det kan jeg ikke, det er fordi, at jeg har fået sygt kæben sammen, så viser du noget med stål. Så altså, hvad mindre du tykker de der pomfritter for mig, så... Det kan jeg da godt gøre, altså. Så mig, der bare stod altså, på en bænk over, altså, ovenover en fremmed kvinde, og bare fugleunge fodrede hende, imens hun bare sad. Det skal være endnu mere snasket, endnu mere snasket, mere kajketchup på, og jeg bare stod... Jeg synes godt, det man kan på en festival, i være large omkring. Jeg synes, jeg har hørt det en gang før. Er det ikke noget med, at I mødes igen? Ja, og det er faktisk det dumme ved, at vi mødes igen, det er jo, at den del af historien havde jeg selv klippet. Jeg står og genfortæller den her historie til en af vores fælles venner, der hedder Michael P. Og så er Carsten Gren overhørt og siger, har du så glemt det, der skete på Skanderborg samme år? Det kunne jeg sgu ikke lige umiddelbart huske overhovedet. Mm. Ja, så det, der så sker, det er jo bare, at hende der pige, hun kommer løbende, han siger, Torben, hey, min kæb virker igen, og sådan noget, tak for sidst. Og jeg siger, åh, fedt nok, og sådan noget. Så hun tager en sandwich i hånden, og siger, nå, men hvad spiser vi? og så til trods for, at min kæb virker upåklagende, så insisterer jeg på, at hun skal tykke en halv sandwich for mig. Fordi at jeg er en idiot, så jeg bare kan sidde der og bare...